Mange turister tager udelukkende til Kina for at se den kinesiske mur og den forbudte by, men her er 4 oplevelser, vi mener også er værd at overveje. Nummer 1. Et 24-timers spa-hotel. Det lyder måske ordinært, men i Kina der er det en stor oplevelse. På spa-hotellerne kan du opholde dig et helt døgn med lækre buffeter, ubegrænset drikkevarer, frugt, is og selvfølgelig fri adgang til spa-området. Ofte har spa-hotellerne også en masse gratis faciliteter. For eksempel en arkadehal, PlayStation, gamingområde, karaoke-rum og meget mere. Det er blevet en kæmpe trend blandt udenlandske rejsende, og man forstår godt hvorfor. Nummer 2. Droneshow. Kina er blevet verdensmester i droneshow. I store byer som Shanghai, Shenzhen og Chongqing kan du opleve tusindvis af droner, der danser på himlen og tegner alt fra gamle templer til animerede drager. Det er næsten som at se nordlyset, bare i teknologisk version. Nummer 3. Udskæring af træmasker. I områder som Guizhou eller Yunnan findes der værksteder, hvor du selv kan udskære din egen traditionelle kinesiske træmaske. Du får en klods træ og noget værktøj, og en mester, der viser dig alle teknikkerne. Det er en rigtig sjov oplevelse, og man går derfra med et håndskåret minde for livet. Og sidst men ikke mindst, nummer 4. Kalligrafiklasse. I eksempelvis Beijing kan du få undervisning i kinesisk kalligrafi på engelsk. Du starter med at lære penslens grundstrøg, og inden timen er omme, har du skrevet dit eget navn. Det er overraskende afslappende. Det er som en zen-version af at lære at tegne. Det var de 4 sjove oplevelser, vi mener, der er værd at overveje på en rejse til Kina. Og som altid, hvis du også vil opleve Kina selv, så ræk endelig ud. Vi står altid klar til at hjælpe.